Velkommen til Krosnyt TV, her hvor vi tager en snak med Mathias Kæller. Mathias, Iceworks er ny sponsor. Hvad betyder det for dig? Jamen, det betyder en hel del for at vi kan komme ud og få kørt nogle flere løb og få det optimale. Og nu skal vi bare have vores maskiner til at du, så vi kan tage og køre for alle de danske kører herhjemme. Du var en tur i USA. Hvad skulle du lave derovre? Jamen, vi skulle som det første, så hentede vi den nye Honda 09, som gik rigtig, rigtig godt. Og jamen, så fik vi testet en hel masse dele derovre og forskellige affjedringer. Så tager vi det over her igen til januar, og så får vi testet lidt mere, og så får vi ellers alt vores gode erfaring med hjem, og så er vi klar til den nye sæson. Hvordan er USA som crossland? Det er kæmpestort. Altså, på en hverdag, der er vi over 100 ude at træne, og banerne er tip-top i stand. Du kører ud og træner klokken 10, og så kører du til en 12 til 2 eller sådan noget, og så fra 2 til 4, så er der lige 2 timers pause der, hvor de lige ordner banen og vander, og så åbner den igen klokken 4, og så, ja, det er bare perfekt over. Det er ikke, hvis du skal lære at køre i huller og sådan noget, så er det ikke derovre, men du får virkelig god fart, for alle derovre er kørende, de kører rigtig stærkt, så det er fedt. Der er altid konkurrence, når du er ude at køre. Hvad med dig selv? Hvor ser du dig selv hen i hierarkiet? Jamen altså, som mange nok godt ved, så kan jeg godt køre stærkt, hvis jeg holder mig på hjulene. Så hvis jeg får troen på mig selv igen og får gennemført alle heatene, så top 5, det er ikke urealistisk herhjemme. Men hvorfor er det, du har lige præcis haft de her udfald, at så er det gået godt, og så er det gået skidt? Måske at man har følt lidt pres for sidelinjen af, men så man har måske også sat lidt for høje forventninger til sig selv. Så nu at jeg er ikke med i elitetruppen mere til næste år, så glæder jeg mig til at skærme alle dem for eliten af. Er det sådan faktisk et pres for dig at have været med i eliten, sådan at du skulle præstere hele tiden, eller hvad? Jamen altså, som selvfølgelig så folk rundt omkring mig, de har sagt, at de ikke forventer noget, men alligevel så forventer man stadig, at man skal vise nogle gode resultater for dem, som der bakker op om en. Og det har jeg måske taget til et for stort pres. Så næste år, der håber vi, at vi får ro på det hele og får styr på det. Og hvad er det så, du skal køre til næste år? Du snakkede lidt om, at den nye sponsor skulle være medvirkende til, at du kunne komme ud og køre nogle flere løb. Jamen, for det første, så skal vi køre alle de danske mesterskaber. Vi kører alle Adac Youngster, og så kører vi de fleste af MX, eller EM juniorklassen. Hvordan ser det ud med penge der til EM? Skal man også betale penge der nu? Jamen, du skal selvfølgelig betale for at køre løbende. Men der er så mange af dem, der ligger langt væk, så nogle af dem ligger i Bulgarien og sådan noget. Og det er måske ikke sikkert, at vi kommer ned og kører dem, på grund af, at vi nok ikke har skaffet så mange penge endnu. Men hvis vi får skaffet flere, så lad os se, hvor meget vi kommer ud og kører det. Og hvad er realistisk, du bliver til DM næste år? Jamen, som jeg sagde, så en top 5, det er ikke urealistisk, men hvis vi får troen på sig selv, som jeg sagde, så en top 3, det vil være rigtig fedt at kunne lave nogle af afdelingerne. Tak for snakken. Det er i orden.